Lars Valentin, Wonderful Copenhagen. Hvad betyder det for jer som eventarrangør, at I allerede har afviklet to World Cups i BMX, og nu afvikler det tredje, og næste år har I VM i BMX Supercross her i København? Ja, som du selv siger, så bygger vi op. Vi har jo afviklet to, og det betyder, at man opbygger en del erfaring. Man får kørt folk i stilling. Vi ved ligesom, hvad det drejer sig om. I det første år er selvfølgelig det sværeste. Man er lidt på bare bund. Man prøver sig frem. Man får det første års erfaring og tager videre til andet år. Man lærer af fejlene, og man bygger videre på de gode ting, man havde. Tredje år, der er det sådan ret plug and play, bortset fra, at vi i år har en fast, en stationær rampe monteret, som står over bag ved mig her. Og de erfaringer, vi får i år med de frivillige især, det gør, at vi kan tage det lidt roligere næste år, på trods af, at det er mere end 10 gange så stort næste år, så det bliver selvfølgelig en endnu større udfordring. Men man har ligesom en idé om, at det her, vi kan det her, vi har gjort det i 3 år, så næste år, der fylder vi ekstra på, og så fyrer vi den af. Kan du sætte nogle konkrete tal på, hvor meget større er det næste år end i år? Ja, som jeg sagde, som mere end 10 gange så stort. Jeg tror, der er omkring 170-180 rytter i år, hvilket er en ny rekord i øvrigt for en World Cup. Og næste år kommer der et sted mellem 2.500 rytter og måske op til 2.700 rytter, så det bliver fantastisk, og det bliver sjovt at se, hvordan vi virkelig fylder det her område op med tilskuersæder og aktive og tilskuere. Det bliver stort. Tak skal du have.